Goddag og velkommen tilbage. Vi skal snakke om den drivende omstændighed. Det er noget, vi skuespillere arbejder ekstremt meget med, og som jeg har hentet meget inspiration fra forskellige universer til. Kort fortalt, den drivende omstændighed, det er det, der driver dig fremad i livet. Det er det, der gør, at du motiverer til at gøre noget. Og det er enten at opnå noget eller undgå noget. At du går imod din største drøm, dit største håb, eller væk fra din største frygt. Og det, der er meget specielt ved det er, at det er meget forskelligt, hvad det er, vi drømmer om og håber på, eller hvad vi frygter. Og for at kunne arbejde med en drivende omstændighed, bliver man nødt til at forstå noget dybere. Hvad er egentlig dine værdier? Hvad er det egentlig, du navigerer efter? Og der bruger jeg noget, der hedder Spiral Dynamics, spiraldynamik, som kommer fra Clare Graves, som var psykologiprofessor for mange år tilbage, og som blev ved med at få nogle spørgsmål af sine studerende, som han simpelthen ikke kunne svare på. Han var tilbage i al lekturen og læse igennem, og han kunne ikke svare på det her omkring kerneværdier, omkring værdier, hvordan værdisæt fungerede. Og til sidst så lavede han en kæmpe undersøgelse, hvor han spurgte mange tusind mennesker, hvad er et godt liv for dig? Og så fik han nogle svar tilbage, og så sad han sammen med en masse studerende nede i en kælder, og så sorterede han alle de her svar, og lige pludselig så opstod der en model, der opstod en spiral. Nemlig at forskellige kerneværdier, som var meget forskellige. Nogle var meget jeg-baserede, og nogle var meget vi-baserede. Og det var ligesom en spiral, man kryber op af. Og de fleste akademikere kender de tre begreber om præmoderne, moderne, postmoderne. Og det er det, symboliserer, de her figurer symboliserer. Og lige nu har jeg taget 4 med, men der er altså 16. Det er ret komplekst. Men de her 3 figurer er meget repræsenteret i en almindelig dansk organisation. Og heldigvis er vi i Skandinavien, hvor at der er denne her nye kerneværdi, som jeg kalder den lille prins, den lille prinsesse, som vi vender lidt tilbage til den. Men lad mig lige kort fortælle. Præmoderne. Det er den gamle arbejderklasse. Det er denne her, du møder til tiden, du går til tiden, du følger rutinerne, du gør, hvad der bliver sagt, du har vished omkring det, du gør er rigtigt, du hader at lave fejl, du godt lide det her med, at hver dag ligner hinanden. Det er deres kerneværdi, og deres største drøm og største håb er stabilitet, orden, struktur, sikkerhed, tryghed. Sådan her. Enormt stabile. Og det her, det er knoglestrukturen i enhver virksomhed. Så har vi moderne. De er mere karriereorienterede, de er mere på fremdrift, det skal være nyt, det skal være spændende, vi skal være innovative, elsker nye ting, nysgerrige på det, og det er meget jeg-baseret. Og deres største drøm, det er et lidt større hus, en bedre stilling, bestige Mount Everest, få udgivet nogle rapporter, altså shine, stige graderne. Og det er hurtigt, og deres største frygt, det er at tabe status, nemlig at blive ydmyget foran andre og være den lille og blive udskammet på den måde. Og så har vi postmoderne, det er jo mere det er mere følelsesbaseret, det er gruppen, det er godt arbejdsmiljø, det er konsensus, det er, at vi mødes i proces, alt er subjektivt, alt er lige, der er ingen hierarkier. Og de her 3 grupper, deres største drøm er selvfølgelig at have virkelig blive elsket og være en del af gruppen og have gode, dybe relationer. Og deres største frygt, det er at være et dårligt menneske, der bliver smidt ud af gruppen. Så de har alle 3 meget forskellige største drøm, største frygt. Og derfor så forstår de heller ikke hinanden. For eksempel, han kommer ned til Marianne, der sidder hernede og siger, hey Marianne, jeg har den fedeste opgave til dig. Du kan tænke, du gør lige, hvad du vil. Det er sommerfesten. Du skal arrangere sommerfesten. Ikke? Altså, du kan se, hvor mange penge vi har på kistebunden, og så find en god dato, hvor de fleste kan, og så find et fedt tema. Du skal have et fedt tema. Prøv bare tænke ud af boksen. Afsted med dig. Ha' en fest med det. Og Marianne har bare lige fået sin grundangst, sin største frygt etableret. Total kaos. Alt kan gå galt. Så han giver hende sin allerstørste drøm. Netop at have frie tøjler. Men hun vil i virkeligheden bare have, hvornår er det, hvad er temaet, hvad er budgettet,
sådan at der er stabilitet, orden, struktur, så hun bare kan lave alt rutinearbejdet. Og på den måde, så misforstår vi, eller her, HR, der gerne vil lave noget proces og noget følelser, gå ind i noget dele dine følelser, gå ind og så videre. Og der aktiverer de bare, nej, nu skal vi sidde her og føle med at røre og nu sin anden under tæerne, eller hvad fanden er det, der foregår her, ikke? Og det er jo så spændende, at vi har en tendens til at give andre vores egen største drøm. Og der sker kæmpe misforståelser. Så er en leder, en moderne, altså en integral leder, vil være den, der forstår, okay, jeg forstår, de har forskellige drivende omstændigheder. Så deres største drøm er det her, det her, det her. Så hvis jeg giver dem en mulighed for at opfylde deres største drøm, så får jeg dem motiveret, der får jeg dem med. Og blandt andet fyringssituationer. Deres største frygt. Her der er det jo at miste trygheden og stabiliteten. Her er det med status og værdighed, og her er det at miste kontakten til sine kollegaer og alle de relationer, der er blevet bygget op. Så det er meget forskelligt, hvordan man tager en fyringssamtale med hver af de her typer. Og hvis en leder ikke kan det, så kan han simpelthen ikke motivere og engagere en hel gruppe. Han vil kun aktivere en gruppe, og det fungerer ikke mere. Vi er nødt til at have ledere op på den integrale klinge. Og så ikke nok med det, så har vi jo også optimisten, det, som er sådan en rejsefigur, som er mellem her, eller den røde huld for eksempel, eller den lille skrankepave, som også er enormt sjov, ikke? Det er også en rejsefigur imellem nogle værdier, som er lidt forvirret, og så har vi den berømte Østerbro-dame, som også er en rejsefigur. Og alle dem kan vi spille på gulvet og lege med, sådan at vi er sikre på, at man ikke bare får det op i hovedet, men man får krop på, man får hjerte på osv. Og så er det vigtigt, at man forstår, at vi skal have nosserne til at sige sandheden, vi skal have knoglestrukturen til at kunne gennemføre kedelige opgaver, vi skal tænke nyt, vi skal være omstillingsparat, vi skal have en masse hjerte, vi skal have noget omsorg, vi skal have godt arbejdsmiljø, vi skal have empati, og så skal vi have bindevæve, som virkelig forstår, hvordan komplekse systemer pludselig arbejder, og hvordan vi kan integrere, og hvornår de forskellige kerneværdier kommer på banen i organisationen på forskellige tidspunkter. Wow, sikkert en omgang, men det er simpelthen Spiral Dynamics, som jeg har nørdet de sidste 12 år, og har oversat til skuespil, sådan at vi kan arbejde med det på gulvet, så det bliver konkret og praktisk, så det ikke bare bliver en eller anden mental konstruktion. Og jeg håber, det giver mening, og jeg glæder mig meget til at komme ud og give den en gang spænde gulv på gulvet. Alright, men have det dejligt. Hej.